Alle sammen og velkommen til min kanal. Det er så den første video, jeg har lagt op, og ja, på den her YouTube-kanal. Den er faktisk først lige oprettet. Jeg håber, I vil følge med og give den et subscribe og et like og et thumbs up. Det vil være så mega nice. Nej, lidt om kanalen, som det kommer, som jeg regner med, det kommer til at foregå, det er, at jeg kommer til at lægge nogle Minecraft-videoer op, og så kommer det til at være lidt CSGO op, og så når den her kanal, det kommer til at være på at køre, så tænker jeg, at jeg går ned og laver en Twitch. Så det kan jeg forestille mig bliver meget nemmere i hvert fald. Så jeg håber, I vil kigge med. Ja, det var faktisk det. Og så her i dag vil jeg faktisk starte med at lave noget singleplayer episoder på noget Minecraft. Jeg tænker mig at lægge op nogle episoder, bare sådan singleplayer games, hvor vi skal survive og mine og alt det der. Så det håber jeg, I vil se med på. Det vil være pisse fedt. Så let's do it. Første ting, jeg skal bruge noget overgud der. Der. Bum, bum, bum. Vi laver en crafting table. Axe, pickaxe og en shovel. Så en skovl. Ja, jeg tror jeg sætter mig bare lige for en sikkerheds skyld, så jeg ikke står der. Lige pludselig, hvis jeg bare løber væk. Så. Kom nu. Og måske skal min stemme lige, fordi klokken den er, hvad er klokken? Den er dog kun 12, men jeg har ikke sovet 3 dage, så jeg er godt basket. Jeg har også tænkt mig at lægge mig til at sove her i aften. Så ja. Men som sagt, håber I vil subscribe min kanal, like videoen og sende den videre til alle jeres venner. I hvert fald dem, som eventuelt kunne have lyst til at se Minecraft. Det ville være fedt. Og håber I kan komme med noget respons på, hvad der kan gøres bedre, hvad der ikke kan gøres bedre, hvad der skal laves om, hvad der ikke skal laves om. Det ville være pisse fedt. Så ja. Og jeg tænker, at der bliver uploadet en video hver dag. Så er der ikke nogen, der bliver snydt, eller nu siger jeg ikke lige til at starte med, at der er nogen, der godt kan lide kanalen og sådan ting, men eventuelt hvis der er nogen, der godt kommer til at kunne lide kanalen, så det kunne selvfølgelig være, men så kigge lidt videre på det, ikke? Så ja. Kom nu. Jeg tænker, vi kan lave space hernede. Hvad skal vi se her? Der. Lille vej op. Det gør bare det sådan der. Så laver den safe for creepers, ikke? Over lidt, hvis vi kalder noget charter details på, altså noget charter, I ved, hvad jeg mener. Det er sådan tæller med, så det ser mere virkeligt ud. Det kunne faktisk være fedt nok at kaste på. Jeg har her, her. Det er faktisk en god start der, lige ned til en mine. Det er faktisk bare perfekt. Kom nu. Dødt. Så det går dødt der. Der. Hvor så? Bum. Så er det den der med her. Sådan. Nu er næsten done. Så. Skal vi lige hakke de der shit, så tænker jeg lige, vi går ind og lave nogle nye crafting tools. Tænker så der. Hvad var det, jeg skulle lave det her? Så laver vi en ovn, der skal bare hele vejen rundt om, undtagen lige i midten, så matcher det. Der. Så tager vi der. Så laver vi lige halvdelen om til coal. Så har vi også lidt coal at bruge af. Vi gør sådan der. Sådan der. Så har vi lidt mere at kigge efter. Hvad var det nu, jeg skulle bruge? Det var, jo, det er rigtigt. Vi skulle have nogle sticks, fordi vi skulle have et sværd, så vi kunne gå ud og fange nogle dyr. Eller gå ud og få noget mad, hedder det. Der.
Så er det der avlerne på vejen. Det skal jo ikke gå til spil. Og jeg har Chesterpack på, ja. Og jeg kan ikke lige huske, hvad det er, den hedder. Hvis nu I er interesseret, så kan jeg lige... så kan I bare søge i kommentaren, så skal jeg nok lige finde ud af, hvad det er, den hedder. Så ja. Kan også lige bruge noget. Det er måske ikke så lige det bedste sted at gøre det der. Jeg tænker lige, at vi bygger sådan en mur eller andet mærkeligt. Så jeg kan se, hvor fanden jeg er henne. Og det er faktisk positivt, det er også vand lige ved siden af os. Det er meget nemt, så når vi får nogle spande og sådan lidt af hvert. Og den eneste grund til, at jeg faktisk stiller 3 i stedet for alt muligt andet, det er fordi, så har jeg mere styr på det, og mere kan finde vej. Ui, det er godt det der. Nogle sugar canes. Så kunne røre. Det er noget, som vi kan bruge. Jeg kan godt mærke, at jeg har brug for mad nu. Min liv er faktisk godt, og min mad kan faktisk komme på 4. Det bliver en halv. Og så tænker jeg, at vi går ind og laver en farm, så vi kan holde os selv i live. Det tænker jeg er fornuftigt. Nu kan jeg ikke løbe mere. Nu mangler jeg mad. Dø nu. Skide ko. Og det er faktisk ikke engang mening, altså... Mange begynder at løbe YouTube, fordi de gerne vil være populære og gerne vil være store. Jeg lader faktisk kun video. YouTube, fordi jeg faktisk synes, det er hyggeligt. Så ja, jeg synes, det er hyggeligt. Det håber I vil se frem til. Og jeg derfor har lyst til at se lidt mere på det, og så på et tidspunkt kan vi jo eventuelt spille sammen, eller et eller andet. Random, hvad vi nu finder ud af, ikke? Så ja, det er faktisk første gang, jeg laver YouTube. Bare lige en random information, men den fik jeg bare lyst til lige at fyre ud. Så ja. Kom nu her. Mad, beef, raw beef. Nu skal vi lige tilbage, hvis jeg kan huske, hvor fanden det var, jeg kom fra. Det er så min ulempe. Jeg ikke lige gå her i stedet for. Kom nu. Gå. Nu skal vi med noget mage. Noget mage. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan bare bedst lige at holde på hånden. Min character, han er der ligger. Random, men ja, lige meget. Wow. Crazy. Nå, men det er da bare positivt. Ja. Jeg tror faktisk ikke, altså... Okay, hvad var det, jeg skulle til at sige? Det kan jeg ikke huske. Nå, lige meget. Hvor var det, jeg boede henne? Der. Var det ikke her? Jo, det var her. Der kommer kul. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Vi tager modden til at starte med. Hvorfor, det ved jeg ikke. Modden er bare så dejlig. Wooden shovel. Til at grave. Hvad var det lige efter der? Det var så ikke lige der, jeg skulle hen. Hvor er vi henne nu? Gør vi sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Jeg er bange for, at der kommer en som jeg kan bare høre dem. Hvor er de så ender henne? Nå, nu går vi lige op i hvert fald. Okay, der var lava. Det var også positivt. Så er vi lidt mere at bruge af. Kom nu. Det er fucked. Løb.
Gå, dumme zombie. Jeg føler allerede at dør. Det var ikke så smart. Jeg husker, hvor der er bor. Jeg var skider nu. Jeg kan huske, hvor der er bor. Er det her? Det er til det den her vej. Og så kommer jeg udenfor. Hvor er jeg ikke udenfor? What the fuck? Hvor er jeg henne? Jeg kan ikke huske, hvor der er bor. Det er sådan lidt flot. Okay. Jeg kunne så komme med en vej. Jeg har aldrig fundet ud af. Så tager vi lige noget med. Jeg tror lige, vi skruer lidt op mere for sounden, så jeg skal høre sounden lidt. Den er måske lidt lav. Master. Måske også lige lidt for højt. I hvert fald i mine ører. Det er lidt mere positivt. Hvad var det jeg skulle jo, så vil jeg gerne lave et crafting table mere, hvorfor det ved jeg ikke, jeg bare lyst til dem. Jeg kan bare godt lide dem. Det er faktisk 2 mere. Hvorfor, det ved jeg ikke. Det er jo hvis jeg kan lave den om, så tager jeg også lidt det med på vejen. Så er også noget at bruge dem til. Så kan vi stille... Nu stiller vi der. Så laver vi en door. Vi laver faktisk 3 doors. Ja, så skal vi lige faktisk lige lave en til. Nu skal vi lige se gjort sådan der. Det er bare smukt det der. Okay, det var lidt retarded gjort, men altså lige meget. Oak door. Wake. Hvor er det smukt det her. Det var tak. Sådan der, sådan der. Ja, hvis jeg kunne få mit kul med, havde det været godt. Sådan der, sådan der, sådan der. Lave noget lys. Udsøge lyset, der blev lys. Det gør der i hvert fald nu. Lige bygge op her. Ja. Det er en meget stor mine, kan jeg bare føle. Jeg ved ikke hvorfor, men det føler jeg bare, den er. Hvad gør vi her? Okay, det er så sådan, vi gør. Der. Ja, det er smukt. Not. Lige meget. Det også se godt ud. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg bare sådan, jeg bare godt kan lide, at tingene ser godt ud. Eller sådan okay ud. Så er det bare lige sådan, at de har skidt ud af affaldet. Det var det, jeg skulle jo skal op og hente senge. Og hvad har vi med? Vi har noget wool. Hvordan i alverden er det nu, man lavede senge? Det kan jeg ikke huske. Tænke. Okay, det var faktisk okay det her. Jeg brokker mig virkelig meget. Jeg brokker mig virkelig ikke. Det er sådan, vi er der. Okay. Hvad gør vi der? Så bygger vi det her. Okay, hvor er du henne, zombie? Okay, hvor er vi nu henne? Når vi er... Jeg kan slet ikke finde rundt. Der er totalt drugs.
Altså for allerede op klokken 7, hvor jeg skal i Legoland. Totalt kedeligt, men altså. Fan. Så er der mange, der spørger, hvorfor er det kedeligt? Det var fordi, ja, jeg føler, jeg aldrig selv er blevet for gammel til det, men... Det er sådan en lille dropper her. Jeg ved ikke hvorfor, jeg vil meget gerne have tingene ser ordentligt ud lige med det samme. Altså det er ikke sådan noget, hvor det kan vente eller andet. Nej, det skal bare se godt ud nu. Ellers skal jeg simpelthen ikke klart spille, jeg ved ikke hvorfor. Se, ej, hvor er det godt. Her skal vi også gå ned på en eller anden måde. Et chok. Hvad fanden fik vi kun fat i en? Level. Level. Nu kommer vi level. Ja. Kom nu. Hvor det tænkt ikke bare lige har bare lige en diamond pickaxe, bare lige bum videre. Det kunne være så dejligt. Og det er godt. Hvad det hedder, det hedder granite. Ja, det er fordi, så kan man lave de der firkantede blocks, og de er så mega frække. Dem skal vi have mange af. Ej, jeg føler mig som sådan virkelig nørd, altså fordi folk, de siger, folk, de kalder mig sådan en reality nørd, fordi jeg følger meget med i Paradise. Måske er det ikke creepy, men det er godt, fordi der Michelle er der. Altså, jeg har aldrig fulgt med i det. Hvad skal vi nu? Vi skal være noget med træ. Kom her. Er det ikke godt zombie shit? Og ja. Nå, det var så meget vi kunne få ud af den økse. Det var en økse. Nej, vi går bare igen. Det kan vi faktisk ikke, fordi jeg skal have det. Vi kæmper for livet. Og så hyggeligt at lave sådan en base op i træerne. Okay, hvad laver jeg? Kom nu. Okay, det var det, jeg forlæste mig. Gå væk. Uha, det var en creeper. Nå. Jeg elsker at starte Minecraft singleplayer games op, jeg ved ikke hvorfor. Det er bare sådan, at man kan se, hvor langt man kommer efter lidt og efter lidt. Det er bare sådan, det er meget rart. Jeg vil se, hvordan man udvikler sig og sådan nogle ting. Op til fange, så boom, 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 boom. Det bliver super duk. Det er rart. Hvor var det til Optifine, eller til Shaders, hvad hedder det?
lige prøve. Options. Gå ind under videosikring. Mener der. Ja, jo her. Så skal vi have den, der hedder... Skal vi lige prøve at tage en eller anden random? Prøv at tage den der. Ja. Jeg lægger nu 28 fps. Prøv lige at se det her. Prøv lige at look at it. Prøv bare lige at se vandet. Oh my god. Ej, hvor er det smukt. Ej, hvor er det frækt. Jeg kan desværre ikke have den, fordi den lægger for meget. Det jeg kan godt have den, men det er ikke klart, at den lægger så for meget. Ej, hvor er det smukt. Den bliver bare så glad indvendigt. Den skal jeg tage. Shit, der. Hvad spiller jeg med? 33. Men det er så også lidt. Hvor jeg bare lige se det. Hvor er det smukt. Så ja, det hele bare rykker sig på den måde. Prøv en anden en. Nu tager vi... Prøv lige Zeus. Den lyder meget god. Hvorfor, det ved jeg ikke. Oh my god. Holy fuck, det er vildt. Prøv at se vandet. Hvad skal der ske? Hvor er det vildt det her. Hold nu kæft. Hvor er det man ødelægger en blok. Nej. Hvor er det vildt det der. Holy shit. Prøv at se, om jeg kan finde en anden en. Nu skal jeg prøve at finde en eller anden crazy en. På Jelly World, den lyder lidt crazy. Vi starter med den der. Der er ultra. Den er vild. Det er fordi solen, der bare skinner sig ned i øjnene på en duk. Hvor er den flot. Prøv at se, hvor flot det er. Prøv at se vandet. Hvor er det flot. Hold nu kæft, prøv at se her. Prøv at bare se logoet her, hvis vi kigger sådan her. Det skal vi lige screenshot af. Bum. Hvor er det flot. Desværre shaders. Hvis I lige prøver, den er bare lidt for sjov. Nej, ikke der. Den er. Den er faktisk også fed, den er. Den er faktisk også flot. Hvad er det her for en? Her spiller faktisk med 37 fps 29, så ja, det står jo bare med. Hvad med det her? Men der er ikke sådan... Okay, hvad skal jeg med den her? Den er bare mærkelig, den er. Okay, prøv at se i skyerne. Holy fuck. Men den er sådan meget mærkelig i det. Vi fjerner shaders. Nu har den bare lidt hurtigt. What? What? Okay, bare på sådan en kugle eller hvad? Det kan ikke sådan noget der. Nej. Nej. Bare nu stopper vi. Off. Okay. Så er der nu tilbage igen. Jeg skal lige vende mig til det med mine øjne, kan jeg godt mærke. Holy shit. Nå. Nej, det var fandme flot, det der. Nogle af de der test effects der. Shit, der sad der. Yes. Godt klaret. Yes. Der var ikke mere. Så er vi lige lidt mere. Okay, Lappy. De falder. Det er falling. Hvad er der bare at lukke døre? Ja. Så man kalder det lamepis. Det er sådan, det man bygger sengen, jeg er så glemsom. Det er helt... Jo. Jeg kan faktisk godt huske det alligevel. What the fuck. Ja.
Er det ikke med cobblestone? Vi skal ned efter noget cobblestone. Okay, har I ikke nogen pickaxe? Nå, nej, der er heller ikke rigtigt. Hold nu kæft. Jamen, jeg har stadig nogle pickaxe. Hvad er det, jeg går og laver? Jeg koger rundt. Sådan der. Hvad fanden. Jeg fejler lige nu. Og så havde jeg allerede en. Men nu må det stoppe det her. Det er flot. Hvordan kan man koge så meget rundt? Do it for the wine. Go, go. Do it for the wine. Den er... Hvad var det, jeg skulle til at sige? Hold nu kæft. Minecraft TV kom. Okay, der er virkelig meget cold her. Hold nu kæft, kan det blive ved? Okay, stoppet. Ligesom da jeg sagde, at det kunne blive ved. Jamen, det er sådan noget, det derfor så kommer der lidt lort ovenpå. Bliv nu hernede. Nå, men altså. Kom nu ned derfra. Det gør den der, det gør. Okay, hvor hen vi er... Ja, sådan et overview, please. Okay, det er overview. Ja, okay. Okay, hvor var jeg lige at så det der iron? Ja, jeg forstår for dig, hvad sker der? Nå, her. Hold nu kæft, det sprang. Ej, jeg elsker iron, jeg ved ikke hvorfor. Vi var nede på lag 45. Det er sgu ikke særlig meget. Kom og sæt over dernede af. Bare vent, når vi er færdige. Og vent, når vi er til de andre udsendelser, så kommer vi sgu til at virke. Så kommer vi sgu til at virke. Det lød meget mærkeligt. Oh no. Men de der creepers, de hader mig sgu da.
Hvor er det irriterende da. Men altså. Hvad er det her? Rip. Nå, ja. Vi skal nok få hjem. På den ene eller den anden måde. Tror jeg. Gå nu væk, de fucking creepers, mand. De er bare sådan nogle kunstige, der skide creepers. Uha. Gå nu væk. Lol. Der var 10 sekunder, så sætte mit LED-lys op med det. Der var noget af det, der faldt ned. Jeg ved ikke lige, hvad der gik galt. Så er du fast. Det der dobbeltklippen tape, eller hvad der er for noget røv, som der følger med. Det virker bare ikke rigtigt. Når der klokken allerede 1:30, og jeg skal allerede op klokken 7. Hold nu kæft, lige meget. Streaming og YouTube. Alt gaming er vigtigere end det. Nej, nu fejler jeg ikke. Jamen, jeg fejler hele tiden. Men nu må den da gå væk, den ting. Det irriterer mig da nu. Gå nu væk. Nu må det da gå væk, det der creepers. Jeg kan bare høre dem over alt. Wow. Så er sådan en lille vandforsyning der. Det er meget positivt. Det skal se lidt flot ud. Minecraft is the best game ever. Sammen med CSGO. Der har jeg 3000 eller 2800 eller andet timer i. Det er vildt godt. Jeg elsker det spil. Det her skal vi have. Jeg kan høre en anden zombie, nu kan de godt gå væk. Ja, hvad er det der?
Nu skyder den også efter mig. Ja. Den kan lide mig, det må jeg sige. Det må jeg give den. Okay. Okay. Hvad var det, jeg skulle have tænkt over et eller andet? Tak. Der. Gør vi sådan der. Sådan der. Så skal sådan en plads, som kan gå sådan udenom. Nu er min axe næsten færdig. Nu er den færdig, tror jeg, så det er nu. Ja, ja. Okay, hvad laver jeg? Jeg har allerede 3. Nå, ja, ja. Der er også noget at bruge min tid på. Hvor skal vi stille den? Hold nu kæft, de fucking flueting, måger-ting, et eller andet. En to. Man kan aldrig bruge for mange ovne. Man kan aldrig få for mange ovne, hedder det. Sådan der. Nu er der mining grej igen. Det er hvad jeg laver. Men der var lige på, at hvad er det, nu hedder? Iron kan blive færdig, så vi kan begynde at mine, eller gå ned og mine
Gold. Skal vi komme længere ned? Og nu kæft, der er nogle store rum her. Det er da helt vildt. Nu hvor der noget zombie hen igen. Nu kommer bare det der mest uhyggelige musik 2K16. Sådan rimelig creepy en gang imellem. Det er da hurtigt for Iron giver Iron Tools. Altså, jeg tror lidt, vi har været bare lidt heldige med angående det med Iron, i hvert fald. Så jeg også bare håber, vi har det med Diamond. Jeg håber lidt. Oh. Der er lava derhenne. Et sted. Kom lidt tilbage. Her. Hvad var det, jeg skulle? Okay, jeg sidder faktisk ikke og siger noget lige nu. Det er fordi, jeg sidder og koks. I en helt anden verden. Det er det, jeg tænkte. Den skal faktisk også bare væk. Lad os se der. Grunden til, at det gjorde det, fordi de kunne høre en zombie. Jeg var lige sikker på, hvor den var. Selvom jeg faktisk ikke så den, men det er lige meget. Så er der fuld Iron Gear. Så er det bare fremad. Hvad var det, jeg tænkte på? Jeg tænkte på et eller andet. Nå. Ja, det vil godt lige få mig lidt hurtigere. Det gider jeg ikke. Det her er langsomt noget. Øj, jeg skød i buksen der. Det lyder bare lidt klamt, når der bare sådan kommer zombie over det hele. Ødelægger vi der. Ja. Wow. Om nu. Ja.
Kom nu. Stop, gå nu væk. Din fucking freaky motherfucker. Det er bare ikke lige nu, de skulle komme med. Nu kunne den godt lige fisse af med sådan en lorte zombie der. Nej, jeg skal faktisk også finde ud af, hvordan fanden jeg får lavet en intro. Jeg tænker, det kunne være fedt med en intro og noget, ja, og noget logo og lidt af hvert til profilen, så det kunne se lidt bedre ud. Jeg har bare taget sådan noget random noget lige nu. Bare lige for at få profilen i gang og alt det der. Så det må jeg lige finde ud af. Eller hvis der er nogen, der har nogen, som kender nogen, eller som selv kan finde ud af, så vil det være mega fedt, hvis I gider faktisk at gøre det. I hvert fald gider at hjælpe mig. Det vil være mega fedt. Så. Hvor er det henne? Og der man bare kan høre de der zombier over det hele. Her lukker jeg så bare af igen. Og de der jeg kan godt lide Minecraft, den måde Minecraft er baseret på, som er zombie. Jeg elsker det, jeg ved ikke hvorfor, men det er bare vildt fedt. Men det var ikke rigtigt, altså. På en måde passer det til Minecraft, ikke? På en måde passer det heller ikke sådan vildt rigtigt til Minecraft, jeg ved ikke hvorfor, men ja. Torch, skal vi sætte det? Går jeg leder efter nogle steder, hvor der kan sættes torches hen. Gå nu væk, din freaking lorte zombie, mand. Men det er irriterende nu. Gå nu væk. Din freak. Gør sådan der. Hov. Sådan der. Sådan der. Jeg er meget god til lige at fail lige nu, synes jeg selv. Jeg synes faktisk, jeg er rigtig ekspert til det. Her kommer de til at tage et screenshot. Rip.
Lag 19. Vi skal lige... Jeg tænker, vi tager lag 17. Eller 16. Faktisk det passer meget godt. Hvor har vi skov? Den har vi... Det er det. Om nu. Vi skal godt lige finde noget gold, og så tænker jeg, efter jeg har fundet noget gold eller et eller andet, med mindre der går for lang tid, så tænker jeg at stoppe optagelsen for det, så tænker jeg at gå i gang igen i morgen. Jeg skal ud til Legoland i morgen, men i hvert fald, så kommer jeg i hvert fald på i morgen aften. Men jeg håber i hvert fald, selvom det går sådan meget op og ned i tid, hvornår jeg har sagt noget, hvornår jeg ikke har sagt så meget, det er nok mere eller mindre, fordi jeg er træt over. Og ja, måske også lige skal i gang og lige at vende mig til det og sådan nogle ting. Ja, i hvert fald jeg håber, I synes godt om kanalen, og jeg håber, jeg vil følge med for eftertiden, og i hvert fald subscribe, det vil være så mega, det vil betyde virkelig meget, hvis I gad subscribe. Så vil jeg blive så fucking glad i mit hoved. Så. Jeg sagde, den er noget rimelig sjovt, blive så glad i mit hoved. Nå, ja, den står jo bare her. Så. Jeg er god til at blive med at trykke save screenshots, jeg ved ikke hvorfor. Det var bare noget, jeg faktisk er bedst til. Nej, nu ser det faktisk ud til, at vi har fundet noget, altså bare lidt her på den her side, tænker jeg, altså bare lige bygge sådan, så det matcher. I har jo hørt mig flere gange, det der med, jeg godt kan lide, det der med udseende. Wow. Stopper det lyden efter, den er virkelig høj, den her lyd. Og start please weather. Nu kæft, det er højt, det der vejr der, den er torden. Det lyder sgu meget godt, men det er fandme højt. Det er jo helt vildt. Jeg bliver næsten døv.
tror faktisk ærligt, jeg har optaget i en time nu. Jeg tror faktisk, det er omkring en times tid at optage nu. Det er faktisk ikke så slemt. Jeg tænker, at i morgen vi skal lave en længere en. Hvorfor, det ved jeg ikke. Jeg får bare lyst. Ej, hvor er der meget laver. Det der er helt vildt, det her. Nå, men i hvert fald, guys, jeg tænker, hvis har vi så en nu, og så sige tak for en dejlig YouTube-video. Håber, jeg vil tage godt i, nu siger jeg det igen dog, men håber, jeg vil tage godt imod mig på YouTube, og dele, subscribe, like, send videre til jeres venner, det vil være så pisse fedt. Vi ses, guys. Ja, jeg vil lave en ny video i morgen, så vi snakkes. Eller vi snakkes nok ikke, men vi ses, når jeg laver en ny video. Vi ses. Hej.